Prøv lige at vink her. Ej, ultralyd! MGP-scenen 2023. Ui. Og lige for lys hovedet. Jonas, han er ved at være klar til MGP på lørdag. Og lige om lidt, så tager han dig med bagom på det gigashow. Men først, så får du lige nogle korte nyheder. På den anden side af jorden kæmper de med ødelæggelserne, efter at en cyklon har ramt den nordlige del af New Zealand i den her uge. En cyklon er en slags kraftig storm. Og den her, som de kalder Gabrielle, er en af de voldsomste New Zealand har oplevet. Rigtig mange huse, marker og veje er ødelagt. Og 10.000 vis af hjem har ikke noget strøm. Cyklonen har forladt landet igen, og nu er de i fuld gang med at hjælpe alle dem, der har brug for det. Noget, der skete til de voksnes Melodi Grand Prix i lørdags, kommer til at påvirke MGP i weekenden. Vi har en lille smule tekniske udfordringer. For den app, som man skal bruge til at stemme på sin favoritsang, den crashede vildt meget, og det gav problemer. Så er der appstemmerne, som så ikke lige virker nu, men det har de gjort nok i løbet af aftenen. Det var meningen, at den samme app skulle bruges til MGP på lørdag, men det dropper DR altså nu, for de vil ikke risikere, at det samme sker igen. Så hvis du skal se MGP og vil stemme på din favorit, så skal det ske med en sms. Som sagt, så er Jonas lige nu i Næstved for at gøre klar til det kæmpestore show på lørdag, og jeg tror, det bliver så sindssygt nice. Han vil gerne tage med bagom nu og svare på nogle af jeres spørgsmål. Så er vi altså backstage her til MGP, og prøv lige at se, hvad det hedder. Der er en masse lækre ting her. Der er Stefania. Vil du lige sige hej, Stefania? Hej, ultralyd! Her der er vores cue cards og toilettet selvfølgelig. Det er altså her, tingene sker. Hvad for noget tøj skal du have på? Det er faktisk lige herover, men jeg må ikke vise jer det endnu, fordi det skal I se på lørdag. Og nu der tænker jeg faktisk, at vi skal ned og se scenen en gang. Wow, så er vi altså på MGP-scenen 2023, og det herop, at mig og Stefania, vi kommer til at stå, det herop, alle deltagerne kommer til at stå, så er det altså der, alle publikummerne kommer til at sidde. Jeg synes altså, det er en mega fed scene, det her. Ui, og lige for lys hovedet, hold op. Kan I lige vink til ultranyt engang? Gigantisk kamera, det ruller på sådan en her. Jeg vil rigtig gerne vide, hvad det er, MGP-finalisterne laver, når de ikke øver sig. Prøv her, lige nu, der bliver der altså spist mad på fuld skrue. I kan se alle MGP-deltagerne og dansere. Prøv lige at vink her. Det er altså nogle af de ting, der bliver gjort her. Mit spørgsmål, det er, om værterne egentlig selv hæpper på nogen? Der er ikke sådan en, der er favorit, fordi at alle sange, de er sindssygt gode i år. Men hvis jeg skal vælge en, så vil jeg nok sige, at det er fællessangen. Her kan du være lige, hvad du vil. Jeg tænker, at det er der nogen, der kan synge bedre, end jeg kan. Men i hvert fald så glæder jeg mig rigtig meget til at se showet på lørdag kl. 19. I morgen, der kan du se Klubben med Ryan kl. 18 på YouTube og DRTV. Og vi to, vi ses i næste uge. Hej!